Rosebe Pavecenter, der står vi på hovedet for vores kunder. Hej, jeg hedder Sten Brogaard. Jeg har Ribe Pavecenter. Det har jeg haft siden 1992. Jeg gør utrolig meget ud af at have glade kunder. Er der nogle ting, som der er utilfredshed med, så tager jeg rundt om med kyshånd. Mit arbejde gør meget ud af pille inderskærm ud og bundblære på de biler, der skal have det. Mine biler de bliver sprøjtet 3 gange under bunden. Først med en lidt tynd, og en lidt tykkere, og en slilag. Og alle døre og det hele, det får over det hele. Så bliver bilen vasket, tørret af i dørfalser, så de bliver ren og klar til aflevering. Mine biler, de drøber en lille uge bagefter. Og det er tegn på, at det kommer ind i alle hjørnerkanter. Og mine biler, de bliver kontrolleret 1 til 2 gange i måneden for at udføre det arbejde. Og der har han fundet fejl ved mig siden 2000. Jeg klargør også biler, polerer biler og rengør biler indeni. Folk, de kommer ud og viser mig dem, så får de en pris på det. Og så kommer deres bil til at ligne en ny bil. Inder skærm gør jeg utrolig meget i at sætte i af folks biler. Så alle folk bliver ringet op, hvis der er et eller andet, jeg kan hjælpe dem med, som jeg kan lave på bilen. Om det er lakreparationer, eller jeg skal rense deres sæder, eller hvis der er flyrust på deres bil. Alt, hvad jeg kan lave inden for mit arbejde, kontakter jeg dem og laver det for dem. Vi syner op biler herude. Trailer og motorcykler det hele. Vi klarer det hele op til 3500 kilo. Og så er noget vigtigt. Gå ind på min hjemmeside og se en sprøjtevideo om, hvad jeg laver ved din bil fra start til slut.